Så skal vi spille bordtennis bedste tre, og hvem der er bedst i bordtennis. Okay, kom. Hvad står der? Vi vil have om her til morgen. Og husk, venner skal give en sang. Gør dit nakke klar, fordi Lukas skal give dig en sang. Jeg gør det nakke klar. 3, 2, 1. Og like og subscribe. Ja, det er det vigtigste. Og subscribe til Epic Squad. Jeg er bordtennismasteren.